at finde vinderne i vores tre kategorier til den gyldne pelsnål. Og vinderne er Lærke Koldskov. Vi skal til kategorien menswear. Vinderen er Ramona. Vi er kommet til tredje og sidste pris her til Copenhagen First, den gyldne pelsnål 2012. Det er unisex. Det er homeware. Rosita Skinner. Vi er selv og vinderne og dommerne i hjemme til hånden, og så have en rigtig, rigtig fed aften til Julia Pelsnål 2012.